der er eksplosioner hvert andet øjeblik, er en meget voldsom karakter. Der bliver skudt folk på gaden. Der er krig i Aarhus på det her tidspunkt, og folk er bange. Altså Kai Bothildsen Nielsen alene slog 55 mennesker ihjel på ganske kort tid, faktisk omkring 11 måneder. Løbeild. Borgerkrig. Afvisning. Terror. Anerkendt. Genoprejsning. Fanatisme. Guldsmedegade. Lys. Skygge. Hans største drøm var at blive soldat, men han ender med at blive, hvad skal man sige, hemmelig soldat, eller et meget aktivt medlem af den her Peter-gruppe. Ja, samtidig er Kai jo også, som du siger, et almindeligt menneske. Han er også en, han er også en ung mand, der har en ung kone og har to børn sammen. Så han er også en ung ægtemand, og han er også en ven. Altså, han har også nogle venner, som han er lojal over for at tage sig af. Så han er også et almindeligt menneske midt i den her den her tid, der er præget af store ideologier og ideologiske slagsmål. Peter Schulz har også prøvet at lave et rum, som er defineret af faktisk af hullet, af det, der mangler. Så han er gået ud fra at lave et rum, som han så har udhulet. Jeg ved ikke, om man kan se ligesom den her cirkulære bevægelse ind af, som skærer igennem alle flader. Sådan som man lidt forestiller sig, det må være, når sådan et projektil gennembor kroppen og borer sig vej ind igennem kroppen. Det har Peter prøvet at visualisere det her rum her også. Fabrik. Henrettelse. Morgen. Ydmygelse. Bombefly. Byvagt. Beruselse. Vrede. Håb. Håbløshed. Begejstring. Frygtløshed. Loyalitet. Troværdighed. Jeg vil gerne have en titel, der afspejlede Kais indre virkelighed. Mm. Og det han mere end noget andet drømte om, var at få en plads i solen. Og jeg synes selv, det er en god titel, fordi det ikke kun er Kai, der drømmer om det. Det er en tid, der drømmer om at få en plads i solen. Mm. Det er, som du var inde på, en ideologisk brydningstid på alle måder i hele Europa. Og alle tænker, nu bevæger vi os fremad. Det her, det er retningen. Nu bliver verden et bedre sted. Mm. Og så havner vi i en verdenskrig i stedet, som er ligesom det stik modsatte en plads i solen i virkeligheden. Men det var det, der drev alle mennesker, og især Kai. Ikke? For Kai var solen, Hitler og hagekorset.